Jeg vil byde velkommen til programmet Naturligvis. Et program om små og store mirakler. Og på samme måde som toppræstationer inden for sportens verden, er de ofte ubegribelige behandlingsresultater en konsekvens af mange års utrættelig indlæring og træning, som udmønter sig i utrolige resultater. I dag vil vi rette blikket mod et relativt nyt felt, som kaldes energipsykologi, og den mest kendte form i Danmark er tankefeltsterapi, eller TFT. En af de absolute banebrydere inden for tankefeltsterapi i Danmark er Lars Mygind, mastertræner og behandler med 10 års erfaring. Jeg er Per Heisel. Jeg er uddannet heilpraktiker, som er en tysk naturmedicinsk uddannelse. Jeg har 15 års klinikeerfaring med klinik i Aalborg og Aarhus. Med programmerne Naturligvis vil jeg vise dig eksempler på muligheder uden for det etablerede behandlingssystem. Velkommen, Lars. Tak. Tankefeltsterapi. Hvad søren er det? Tankefeltterapi, det er en fantastisk terapiform, hvor vi kombinerer din fokusering på ubehaget i kroppen, samtidig med, at vi stimulerer forskellige meridianpunkter på kroppen. Okay. Og det tankefeltterapi er godt til, det er at fjerne følelsesmæssigt og fysisk ubehag. Det er oprindeligt udviklet til at behandle følelsesmæssigt ubehag, men siden fandt vi ud af, at følelsesmæssigt og fysisk ubehag næsten altid hænger sammen. Så når du fjerner det følelsesmæssige ubehag, så forsvinder en stor del eller alt det fysiske ubehag. Okay. Oprindeligt er tankefeltterapi udviklet til at behandle fobier. Ja. Og det er jo et følelsesmæssigt ubehag, irrationel angst. Ja. Så den første fobi, det blev testet på, det var vandskræk. En kvinde, der havde været vandskræk hele sit liv, og pludselig så Roger Callahan, som har skabt tankefeltterapi, banker hende under øjet, som er et af de meridianpunkter, vi bruger. Og på 2 minutter var hendes vandskræk væk, og det var jo helt wow. Helt vildt. Helt vildt. Så let går det dog ikke altid. Men det er ikke tilfældigt, hvor man banker. Det er overhovedet ikke tilfældigt. Nej. I tankefeltterapi bruger vi de samme punkter, som man bruger i akupunktur og kinesiologi og zoneterapi, og det er meridianpunkterne. Vi bruger så et punkt for hver meridianbane, men vi har 26 punkter, vi bruger. Ja. Der er så mange af punkterne er dobbelt. De 12 af dem er de samme i begge sider, som man skal i virkeligheden lære 14 punkter. Så jeg vil påstå, at de fleste kan lære tankefeltterapi. Ja. Vi lærer det til børn i børnehaven, og det er rigtig sjovt. Jeg havde en oplevelse med en af mine kolleger. Hun havde lært det til sin datter, som er 5 år gammel, og hun sidder så inde i sofaen med sin veninde, som har det lidt skidt. Ja. Og så siger hun, skal du ikke have noget tankefeltterapi? Nå, hvad er det? Jamen, jeg banker dig. Jeg vil ikke have bank. Og efter lang overtagelse, så siger veninden, ja, okay, lad mig få nogle bank. Og så bliver der helt stille. Og så hører man lige pludselig veninden sige, det er egentlig ret behageligt. 2 piger på 5 år. Så, men når man nu banker, laver disse stød, hvad tænker man så på? Tanken, altså det er jo vigtigt, at man ligesom også har det rigtige mindset, eller? Det, der er vigtigt, når man banker, det er, at man tænker på problemet. Man tænker på problemet? Ja, og det, som var min største udfordring, da jeg skulle lære at blive tankefeltterapeut, det var at skifte fra det meget positive fokus, jeg har haft hele mit liv, at alt at det løser sig, og det skal nok gå, til pludselig at tænke på, det værste er det værste. Så det var min største udfordring, at gå fra, alt kan lade sig gøre, til det hele er forfærdeligt. Ja. Så et af de klassiske ting, og sætninger, jeg bruger i tankefeltterapi, det er, Per, tænk på, det går aldrig væk. Og så siger folk, det kan jeg da ikke lige at tænke på. Og det er lige der, at når folk går ind i den der, det er da forfærdeligt at tænke på, så siger jeg, hold den tanke, og så banker vi. Okay. Og hvis folk virkelig kan holde fast, virkelig i det ubehagelige, så sker der mirakler. Så opløses den. Så opløses den. Og så opløses den blokering måske, der er i de der energibaner måske. Vi ved jo ikke, hvad det er, der sker. Nej, det gør vi ikke. Men når det er energibaner, så ved vi også, at de kan skabe fysiske ubehag. De kan sikkert også skabe psykisk ubehag også. Ikke? Og hvis man får løst den blokering eller begrænsning op, så det flyder igen, så kunne man forestille sig, at det var i hvert fald en del af behandlingen. Altså det vi ved, det er, at når vi får et konfliktchok, når vi får et eller andet chok,
og vi ikke slipper det med det samme, så lagrer det sig fysisk i kroppen. Ja. Når vi så husker tilbage på den situation på et senere tidspunkt, så kommer det følelsesmæssige og fysiske ubehag tilbage igen. Ja. Så når vi laver tankefeltterapi, så meget ofte, så lader vi folk huske en ubehagelig situation, mærke ubehaget, og så banker vi de forskellige punkter, mens folk mærker ubehaget. Jeg tror, at der sker en forløsning på celleplan. Om det er sandheden, det ved vi ikke. Nej. Det er en teori. Ja. Vi ved også, at tankefeltterapi er fantastisk til at skabe flow i meridianbanerne. Ja. Der er nogle tyskere, de lavede simpelthen et måleapparat, der kunne måle spænding og strømstyrke i meridianbanerne. Og de kan se, at når vi laver tankefeltterapi, så øges strømstyrken og spændingen i meridianbanerne. Så det ved vi, at folk, der har en god energi, optimal energi i meridianbanerne, de har lettere ved at holde sig selv raske. Ja. Løser det også op for mønstre? Vi har jo alle sammen de her mønstre, så ligesom de vaner, vi tænker i, det faste tankesæt, vi har. Og mange af dem er jo egentlig negative for os. Kan det også ligesom løse det? For eksempel en fobi. Altså, et negativt tankemønster, tror jeg, for det meste skyldes et konfliktchok. Og for at ligesom undgå at komme ind i den situation igen, så får jeg et bestemt mønster. Og jo flere konfliktchok jeg får, jo mere begrænset bliver mit liv. Ja. Og det, der så sker, når vi begynder at lave tankefeltterapi, det er, at de konfliktchok, som har begrænset vores liv, de løsner op igen, så vores mønstre forandrer sig, vores adfærd forandrer sig, vores relationer forandrer sig. Ja. Så tankefeltterapi er fantastisk til at få et anderledes og bedre liv. Fantastisk. Lars, vi har en klient med i dag, som har en rigtig, rigtig spændende historie at fortælle. Ja. Skal vi ikke sætte os over og få en snak om det? Det gør vi. Det gør vi. Velkommen, Tine. Tak. Jeg ved, du har en rigtig, rigtig spændende historie, som vi meget gerne vil høre. Ja. Prøv at fortælle. Ja. Jeg fik konstateret et modermærkecancer for lidt over et år siden. Jeg havde godt set, at der var et modermærke, der forandrede sig, og pludselig en dag så blødte det. Og jeg tænkte, jeg måtte hellere se at komme afsted. Jeg havde sådan set tænkt på det et par gange inden, men nu var det ligesom, jeg blev nødt til at gøre det. Og jeg fik tid hos en hudlæge, og hun så straks helt mærkelig ud og kaldte en anden læge ind. Og jeg blev selvfølgelig meget bange, fordi jeg kunne mærke, at der var noget galt. Og jeg skulle hun ringede med det samme til Rigshospitalet, og 4 dage efter skulle jeg ind og få fjernet det og taget biopsi. Ja. Der måtte jeg så vente en uge på at få svar. Og jeg tænkte, at jeg tænkte faktisk, at det her var et tegn til mig om, at jeg skulle være god ved mig selv, og jeg skulle nogle af de ting, som jeg havde tænkt længe, at jeg skulle gøre, det skulle jeg gå i gang med nu. Okay. Jeg bliver indkaldt og skal opereres igen for at få fjernet sikkerhedszone og nogle lymfekirtler, og jeg havde det rigtig, rigtig dårligt med det. Jeg følte, min intuition sagde mig, at der var noget galt, for jeg følte mig ikke syg overhovedet. Nej. Og jeg tænkte, så det knagede. Og så pludselig kommer jeg i tanker om en tankefeltterapeut, som jeg har brugt tidligere, en af Lars' elever. Og jeg tænkte, jeg måtte ringe til ham for at snakke med ham. Og han forklarede mig lidt om, hvad det her, hvordan han så, at et modermærke, hvad det betød. Og det beroligede mig en lille smule, men faktisk ikke nok til, at jeg turde sige nej til den første operation. Så du fik den første operation? Jeg fik den første operation. De fjernede et lille... jeg diskuterede længe med lægen, og hun nøjede sig med at fjerne 1 centimeter rundt om, fordi, og 2 lymfekirtler. Og der blev så igen taget biopsi. Men i mellemliggende periode, mens jeg ventede på svaret, spurgte Martin, der min terapeut, så om jeg havde lyst til at møde Lars. Ja. Og det sagde jeg selvfølgelig ja til. Klart. Og Lars lavede en metamedicinsk analyse. En hvad? En metamedicinsk analyse. Det skal vi lige have med. Hvad er en metamedicinsk analyse? En metamedicinsk analyse, det er, hvor vi ser på, hvad for noget væv hører sammen med hvilken følelse, hvilken historie er der bag ved celleforandringerne i det her væv. Mm-hmm. Så når vi har et eller andet symptom eller en eller anden skavank,
så er der altid en metamedicinsk forklaring på den skavank eller det symptom, vi har. Mm-hmm. Og det er simpelthen en model, der er bygget op igennem de sidste 32 år. Mm. Og da Tine kommer ind og fortæller, så stiller jeg nogle få spørgsmål, 5-10 spørgsmål, og sådan noget, de gik relativt hurtigt. Ja. Så sagde jeg, giver det her mening for dig, når jeg nu ser, det er det, vi metamedicinsk forklarer? Ja. Giver det mening for dig? Altså den følelse, der er koblet til den følelse og den historie, der er koblet på det her, giver det mening for dig? Og det gav rigtig meget mening for mig, at jeg havde været igennem en langvarig konflikt, og da den ligesom løser sig, så opstår det her bagefter. Aha. Frem for, at jeg får at vide, at jeg har taget for meget sol, fordi jeg har aldrig været den store soldyrker. Så det gav rigtig meget mening for mig, og det gav mig ro. Ja. Og faktisk, da de så lægerne kommer og siger, at de vil gerne fjerne alle mine lymfekirtler i lysken her, det var meget chokerende for mig, fordi jeg mener, at jeg skal bruge mit lymfesystem til at helbrede mig selv. Så fik jeg faktisk mod til at sige nej tak. Så det sagde du nej tak til? Ja. Okay. Og spurgte, om de kunne give mig et andet tilbud, hvor de så tilbød mig at scanne mig i stedet for efter 3 måneder. Og det var jeg lykkelig for. Okay. Så jeg følte, at de holdt... PET-scanning 3 måneder senere? Ja. Og så i den mellemliggende periode, der arbejdede jeg selvfølgelig... Jeg var jo bange, fordi når man får en cancerdiagnose, så bliver man utrolig bange for, at man skal dø. Jeg var bange for at dø for mine børn, og jeg var også bange for at sige nej til systemet. Ja. Og det har vi så banket rigtig meget på. Og fjerne tankefeltterapi. Og at jeg ligesom... alt det... angst, der var inde i mig, det forsvandt lige så stille. Okay. Og jeg arbejdede også med årsagerne til... som var nogle dybereliggende... det man ligesom via metamedicinen havde fundet ud af, var følelsen eller tankesættet bag, mønstre. At det var kommet modermærket. Ja. Det bankede man også med, via tankefeltsterapien. Ja. Det er jo for nogen, der sidder og lytter her, er jeg sikker på, at det lyder sådan lidt specielt. Ja. Men det her er jo ikke for alle. Nej. Ikke? Altså det, som jeg også har lært om Tine, det er, at hun er jo i forvejen en meget bevidst kvinde, som har arbejdet rigtig meget med sig selv og ved en hel masse om mange ting, og også lærer mig noget. Ja. Og altså lige her, inden vi kom ind i studiet, så vi har snakket om, hvad er nu den bedste juicer til at lave den morgensaften, ikke? Og der siger du skal have sådan en hurum-juicer, ikke? Altså, ikke? Så det er også det, at hun er klar til ligesom at prøve at lege med de her ting. Så det tror jeg er rigtig, rigtig vigtigt. Okay. Ja. Nå. Så fik du nogle behandlinger med tankefeltsterapi, og du fik forklaring, du fik det psykologiske mønster bagved med metamedicinen. Ja. Og jeg har så også selv brugt tankefeltterapien, og fordi selvfølgelig vågner man også om natten og tænker, hvad har du egentlig gang i her? Det er jo, hvorfor tør du at sige nej til det tilbud, som er det etableret? Så der kunne jeg også selv banke, hvis jeg var bange. Så det lå du også og bankede dig selv lidt? Ja. Kunne det så gøre, at du kunne komme så meget i ro, at du kunne sove bedre om natten? Ja. Og så kunne jeg så tage den op med terapeuten senere, fordi jeg synes, jeg har ikke kunne gøre det her uden den hjælp, jeg har fået. Nej. Fordi jeg også hele tiden fik nogle forklaringer på, hvordan processen var i det her. Ja. Fordi at metamedicinen også arbejder med en helingsfase, som har nogle bestemte... et bestemt forløb. Mærkede du sådan en følelsesmæssig mental forandring, mens du var i gang med alt det her tankefelt? Ja, og du kunne simpelthen mærke, at du ændrede? Jeg har ændret rigtig meget. Tankesæt og følelser? Ja, jeg har aldrig været særlig god til at sige fra. Og det... jeg er blevet meget... fordi det var et ultimativt at sige nej til etableret behandling. Ja, det er klart. Det var en god test. Ja. Så kom vi frem til den her scanning 3 måneder senere. Ja. Og der havde du i de 3 måneder, der havde du fået behandling løbende, eller? Ja. Jeg skal lige høre dig. Har du gjort andet end tankefeltsterapi? Ja. Jeg har visualiseret, at kræftcellerne fløj ud af min krop. Super. Ja, jeg har drukket rigtig meget grøntsagsjuice, grønkålssaft i flere måneder. Jeg har også været til noget bioresonansterapi. Og jeg har mediteret rigtig meget. Ja. Og jeg har brugt lydhealing. Okay.
Så summen er det hele. Men hvor jeg kan bruge tankefeltterapien til virkelig at fjerne den der fysiske smerte, der er ved når man har angst af en eller anden form. Altså enten grundangst eller noget helt konkret angst. Ikke? Klart. Og PET-scanningen, hvad viste den? Den viste, at der var intet. Canceren var væk. Canceren var væk, og de undrede sig meget, og de kunne slet ikke forstå, hvorfor de egentlig havde tilbudt mig at fjerne alle mine lymfekirtler. Der var ikke noget problem længere? Nej. Så de mente, at måske sådan... Og de talte om, hvorfor det overhovedet skulle være den store lymferømning, som vil sige, at man fjerner alle. Det er tankevækkende, hva'? Ja. Så det der er min overbevisning, det er, at hvis ikke Tine havde gjort alt det her for sig selv, så havde det været nødvendigt at lave den store lymferømning. Men fordi hun har arbejdet med det her på en anden måde, så har det ikke været nødvendigt. Nej. Og det, som jeg også siger i metamedicin, det er jo, at vi skal kombinere mange forskellige strategier. Ja. Vi skal både se, hvad spiser vi, hvordan motionerer vi, hvordan arbejder med mine følelser, hvordan arbejder med mine tanker, sådan at vi laver en fuldstændig komplet plan for, hvordan bliver jeg rask. Fordi det ved jeg ikke. Følte du, at da du havde lavet hele denne her plan, og der tror jeg, at Martin hjalp dig også, og jeg hjalp dig lidt, var det ikke med til, at da du følte, at jeg har en komplet plan for at blive rask, at det er det, der gør, at jeg bliver rask? Ja. Altså summen af mange ting, og jeg brugte meget min intuition til ligesom at føle, hvad der var rigtigt for mig. Ved du hvad, Tine? Jeg synes, at du, Lars, skal prøve at vise, hvordan vi gør i praksis. Ja. Hvordan udfører vi sådan en terapiform, en behandling med TFT? Så det tankefeltterapi, denne her situation er rigtig god til, det er, når der er noget helt konkret og specifikt, som nærer Tine. Ja. Der er tankefeltterapi genialt. Okay. Men der er en masse diffuse ting, og der er det godt at have nogle langtidsprojekter med yoga, eller mindfulness, eller kostomlægning. Nu er vi gået i klinikken, Lars. Så prøv at vise, hvordan du gør, når du udfører tankefeltterapi. Ja, så det første det er, at jeg sidder på en anden stol, så jeg kommer lidt tættere på Tine, når jeg skal behandle. Jeg kunne også sidde i den anden stol, men det vil ikke være lige så behageligt for mig. Nu gælder det om at finde noget ubehag, og nu vil jeg måske sige lidt mere om, hvad jeg laver for, ligesom at publikum kan følge med i, hvad der foregår. Så det første, det er, har du noget følelsesmæssigt eller fysisk ubehag i kroppen lige nu, Tine? Jeg har ondt af min højre fod. Du har ondt i din højre fod? Ja. Så du har noget fysisk smerte? Ja. Er der noget følelsesmæssigt, du er nervøs for i dit liv lige nu? Ja, jeg er også lidt bange for, at jeg har ikke rigtig noget godt arbejde lige for tiden. Du har ikke noget godt arbejde. Så hvad vil du helst arbejde med? Frygten for, at du ikke har noget godt arbejde, eller smerten i foden? Smerten i foden. Smerten i foden, okay. Jeg tror faktisk, det er den, der generer mig mest. Det er den, der generer dig mest. Så nu starter jeg med at banke her på håndkanten for at korrigere for omvendt polarisering. Ja. Og masserer dig her. Og din opgave, det er at fokusere på smerten i foden, og tænke på, at smerten i foden går aldrig væk. Tænk på smerten i foden, den går aldrig væk. Og så for at indstille Tines tankefelt, så stiller jeg hende forskellige spørgsmål om smerten i foden. Smerten i foden, er den spids, eller rund, eller kantet? Jeg tror, den er kantet. Den er kantet. Er den hul eller massiv? Massiv. Den er massiv. Kantet og massiv. Er den lys eller mørk? Mørk. Den er mørk. Er den varm eller kold? Varm. Den er varm. Fokuser på den mørke, massive, varme smerte nede i højre fod. Tænk på den. Og når du tænker på den nu, så kan det godt være, at du føler, at smerten bliver større og tydeligere. Fokuser på smerten. Luk øjnene. Åbn øjnene. Kig ned til den ene side. Kig ned til den anden side. Rul øjnene rundt den ene vej. Rul øjnene rundt den anden vej. Slap af i øjnene. Nøn tilfældige toner. Tæl til 5. 1, 2, 3, 4, 5. Nøn nogle toner.
Hvor meget ubehag havde du i foden, da vi startede fra 0 til 10? Og nok 5. Det var på 5. Og hvad er følelsen nede i foden nu? Er ubehaget steget? Er det stadigvæk 5, eller er det faldet? Faldet en lille smule. Den faldet. Hvorfor tror du, det faldet en lille smule? Fordi jeg fokuserede på det. Jeg ved det ikke. Du ved det ikke, fordi tankefeltterapi virker. Ja. Ja. Så noget af det, jeg bliver skeptisk, det er, når folk siger, at det falder en lille smule, fordi nogle gange så falder det, fordi folk håber, det falder. Ja. Kan du gøre det værre? Kan du tænke på det, sådan at ubehaget bliver værre? Ja. Ja, så prøv at gøre det så slemt, du overhovedet kan. Kan du eventuelt bevæge foden for at gøre det værre? Ja. Bliver det værre nu? Ja. Ja. Hvor højt kan du få ubehaget op fra 0 til 10? 7. 7. Hvad er tanken lige nu? Det gør så ondt, at det forhindrer mig i at gå videre, og jeg føler ikke, at jeg kan gå, og jeg kan ikke løbe, og Ja. det gør bare ondt. Ja, hvad er det værste ved, at du ikke kan gå og løbe? Jeg synes, det begrænser mig. Ja, hvad er det værste ved, at du bliver begrænset? Jeg ikke... Jeg simpelthen ikke kan gøre de ting, jeg har lyst til. Det fylder rigtig meget inde i mig, jeg har ondt i min fod. Jeg kan også begrænse, hvad for nogle sko, jeg kan gå i. Ja. Og jeg kan ikke gå i høje sko. Jeg har lyst til at være feminin og gå med høje sko. Ja. Det kan jeg ikke, fordi det går ondt. Eller jeg bilder mig ind af det. Ja. Så sig efter mig, selvom min fod begrænser mig, Selvom min fod begrænser mig, så elsker og accepterer jeg mig selv. så elsker og accepterer mig selv. Selvom min fod begrænser mig, Selvom min fod begrænser mig, så elsker og accepterer jeg mig selv. så elsker og accepterer jeg mig selv. Selvom min fod begrænser mig, Selvom min fod begrænser mig, så elsker og accepterer jeg mig selv. så elsker og accepterer jeg mig selv. Min fod begrænser mig. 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 Træk vejret dybt. Min fod begrænser mig. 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 Luk øjnene. Åbn øjnene. Kig ned til den ene side. Kig til den anden side. Rul den ene vej rundt. Rul den anden vej rundt. Luk øjnene. Min fod begrænser mig. Min fod begrænser mig. Nøn tilfældige toner. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Træk vejret. Prøv at gøre det værre nu nede i foden. Kan du stadigvæk få den op på 7? Nej. Hvad er den op på nu? 4. 4. Hvordan har du det i kroppen lige nu? Meget roligt. Meget rolig. Er du varmere eller koldere? Jeg synes, jeg er varmere. Du er varmere. Super godt. Så det, der er sket lige nu, det er, at vi har sat en reparationsproces i gang. Vi kunne arbejde videre med tankefeltterapi nu, og måske få smerten helt væk. Ja. Men det, vi hele tiden leder efter, som også er den metamedicinske filosofi, det er at bringe Tine fra den kolde fase over i den varme fase. Og når den er over i den varme fase, så er reparationen i gang, og nu er hun i gang med reparationen. Og så er det vigtigt, at Tine ikke belaster sin fod for meget her det næste stykke tid, og det er så fra nogle timer til nogle dage, og eventuelt banker selv lidt videre. Ja. Okay. Ja. Spændende. Ja, hvordan føles det? Det føles meget... Jeg føler mig meget rolig. Ja, selve behandlingen er behagelig nok. Ja. Ja. Det er jo meget... Ja. Man kan synes, det er lidt underligt, at man skal sidde og tælle til 5 og synge en sang. En lille smule mærkeligt, ja. Altså, men utroligt. Fantastisk. Men det, jeg har opnået, for jeg har altid haft meget indre uro. Men efter de her mange... jeg har vel fået 10 behandlinger eller sådan noget. Som, jeg har aldrig været så rolig før. Nej. Super godt. Så noget uro, du troede, du skulle leve med hele livet, og du troede, det var normalt, det er forsvundet. Ja. Savner du det? Nej. Var det godt? Ja. Super godt. Tusind tak, fordi I kom. Tusind tak, fordi vi måtte komme. Ja. Godt.
Kan det være rigtigt, at når det følelsesmæssige traume er forløst, forsvinder de fysiske symptomer ofte på mirakuløs vis? Ja, det er rigtigt. Det har vi jo set eksempel på i dag. Jeg er sikker på, at de virkelige årsager som oftest ligger i barndommen, og de aktuelle begivenheder har så aktiveret uløste traumer fra